Og nummer 17, Zlatan Bajdic. Nummer 12, Søren Smedegaard, Whitehorse. Nummer 14, Morten Schmidt. Det indikerer i hvert fald, at det her, vi skal ud og gøre et arbejde, og det kan vi lige så godt få gjort færdigt, og så kan vi spare nogen senere hen, hvis det er, at det her ellers går efter planen. Og vi har, som sagt, også hørte talt med Brøndbys træner, men vi har også gået og summet lidt i krone med... Jamen, det er jo også rigtigt. Og så nogle gange, så er det små marginaler, der gør, om den ene lige spiller for Brøndby, eller den anden for Varde. Og så er det jo, når de så sidder og tænker lidt over det, de unge spillere, så tænker man, okay, vi kan måske godt være med, og så på den måde gejle sig selv lidt op og få en god tro på det. Her er Bruno, der er ved at fange en bold til et skud fra Anders Randrup, men også godt kommet ud af den tyske målmand, Thomas Metzner, som er kommet til i sommerpausen. Metzner her. Ja, utrolig godt indgreb, for hvis han ikke får fat i brak lidt sat. Randrup igen. Godt over kanten, glimrende indlæg. Og hovedstød, og Metzner må helt op i hjørnet for at se Jens Larsens hovedstød. Der er han på plads, den tyske keeper. Ja, et rigtig, rigtig flot indlæg her. Og Jens Larsen kommer godt. Han har overblikket til at se, at Randrup er helt fri derude. Det var godt angreb. Jens Larsen møder den her bold. Indlæg til bagerste stolpe. Bischoff er der, Fanta Scharf er der også. Og der, stor redning igen af Metzner. Og så har han greb om bolden. Ja. Dommer fløjter lige af. Ja, her er godt taget i hjørnet. Bare godt indlæg af Farnerud, der er Scharf, altså utrolig stærk. En god redning derinde af Metzner fra Farneruds forsøg. Her ser vi lige Jens Larsens hovedstød op i hjørnet. Ja, godt målmandsspil. Han gør det ikke sværere, end det er ved Bordeaux. Vi har et billede. Så løber de igennem, og der kan vi jo se, at der var det altså svært ved at være med. Bischoff får at møde den her. En kast til Brøndby. Og pres i anden halvleg. Farnerud. En høj bold. Metzner, det er ikke noget problem for ham at gå ud sammen den der op. Ej, men godt. Mikkel Bischoff med over i det bagerste område. Mike Jensen forsøger at finde ham. Ja, så står de og kigger lidt på hinanden der. Jens Larsen og Mike Jensen, inden de beslutter sig. Masser af Brøndby-folk her på kanten af straffeltet. Akker vender sig. Og en udmærket afslutning. Ja, de får lagt et godt pres her. Brøndby lidt dårlig aflevering ellers for Farnerud, men de får i hvert fald noget ud af det, Brøndby, og en god afslutning af Akker. Men vi må sige, at målmanden derinde, Metzner, er blevet skudt varm. Jeg tror, han bliver svær at passere i aften. Farnerud. Efter Mikkel Bischoff, men det bliver inde i lapperne på Thomas Metzner. Han står rent faktisk ikke, så ikke overrumple. Ja, det er et dårligt indlæg her, Farnerud. Han har masser af tid til at lægge den ordentligt ind i. Jeg synes, når vi sidder heroppe, Peter, og kigger lidt, man kan godt se på Vardes spillere, at de har brugt mange kræfter. Der er nogle af dem, der allerede nu ser trætte ud. Træner 3 gange om ugen. Metzner er blevet skudt varm og har vist, at han er en kvalificeret målmand inde i buret for Varde. Nielsen, undskyld. Det er rigtig, rigtig god. Der er også en, der er kommet fra Esbjergs U19-hold. Det er sådan, at truppen blev skåret noget ned i Esbjerg i forbindelse med det her overgang til reserveholdsliga, og så var der en del af spillerne, som sagt kom i overskud, og der var det altså lige høstet nogle af dem. Jeg er nok meget glad for lige i øjeblikket. Her Michael Nielsen. Målscorer Rasmus Jessen.
Jakob Hollænder spiller bolden for Mark Jensen her. Risager, han ligger helt alene. Og får han ikke noget ud af. Ingenting. Nej, det er også lidt vanskeligt, når du er ene mand fremme. Hvad skal du så gøre ved den? Og det er nok en situation, vi vil komme til at se ret ofte her i anden halvleg, at når de endelig får bolden op foran, så er de altså helt ensomme. Mikkel Nielsen. Så forsøger han udefra. Det er udmærket, og den skal han ikke have noget at holde. Metzner derinde. Han brækker i luften. Udmærket. Et rigtig godt forsøg her fra Michael Nielsen. Og den brækker rigtig lumsk i luften, og han bliver nødt til at parere derinde, Metzner. Men igen held med Varde. Nedfaldsbolden rammer ikke. Jeg tror, det var Berneburg, der kom lidt med ind i den. Berneburg her igen på spil. Og Metzner ude og gribe den. Ja, her. Det er lige på venstrekanten her. Indlægget over tilbage, så stolpe Van der Schaaf, tager den med brystet. Holder den på banen. Nej, det gør han så ikke. Daniel Vass. Og her er mulighed. Kommer Rasmus Jessen op, og dengang hætter han den rigtige vej. Der kommer retur i feltet. Bernburg! God fodparade af Metzner. Igen. I rummet, hvor bolden så ryger ind til Bernburg. En super afslutning, og det er sådan med serv. Der videre Metzner ude for næsen af Bernburg. Men heller ikke noget bide den lige ind i favnen på Metzner. Godt nok lidt spidsvinkel. Og her udmærket Bischoff, og han tager også løbet rigtig nok. At der nu kun står 4-1 på måltavlen, og så har de jo haft, synes jeg, i målmanden dernede, måske kampens bedste spiller sammen med midtstopperen, der Dennis Nielsen. Bruno søger til her. Der har han så et par redninger, men okay, af de alternative slags, jeg vil sige. Det er ikke sikkert målmandsspil. Det første skud, som han nærmest taber op på overlæggeren, Thomas Metzner. At være hjemme, men det får situationen her. Skud for Bruno, og lidt ukoncentreret spiller. Helgen rammer overlæggerne, så må vi så til gengæld sige, at det er fremragende parade. Jeg kan godt forstå, at de er frustrerede her af Brøndby. Ja, som man kan se her, så er bolden altså ind over stregen her. Når vi betragter det her over en helhed, så kan de gule blusede godt